Hey, er det dig, der er Thomas? Det er det i hvert fald, at der er til en lejlighed. Ja, men der er jo seriøst ikke til at finde en parkeringsplads her. Der er privat parkeringsplads med til lejligheden, så kør du bare ind i gården, så smid bilen, og så ses vi deroppe. Perfekt. Fedt, hej! Til lejligheden er der en dejlig aflukket og privat gård. Der er grønne arealer, der er voldene og en masse natur. Ejendommen ligger i den gamle forsvarsbastion fra 1877. Velkommen til Christianshavns Voldgade nummer 14. Lejligheden er 129 kvadratmeter, bestående af et stort køkkenalderrum med udgang til en sydvendt fransk altan, en lækker stue, 2 gode værelser og et stort badeværelse. Lejligheden har rigtig mange fine ældre detaljer, blandt andet højt til loftet og flotte høje paneler på væggene. – 200 meter fra lejligheden, der har du adgang til Christianshavns kanaler, hvor der er mulighed for at sejle kajak eller hoppe i vandet en dejlig sommerdag. Det skal nok være lidt varmere.